Folketinget skal udvises efter første dom. Og så er der spørgsmålet, kort og godt går på, hvordan definerer du en kriminel? Ja, der tror jeg faktisk også, at jeg udtalte mig uklart. Altså, vi taler om folk, der begår overtrædelser af straffelov. Det er straffelovs overtrædelse, vi taler om. Ikke at man, at man kører for stærkt, eller ikke har en ny betydning, det er straffelovs overtrædelse. Okay, godt, fint.